Tilbage til citronsyre. Nu er det lidt mere detaljeret før. Jeg starter med den her tændeproces, hvor vi tager karbonatomer 2, 6, 5, 4, 4. Der er ikke nogen strukturer på. Det er der så kommet nu. Jeg vil kigge på, hvordan citronsyresyntasen virker. Og et eksempel på, hvordan man kan bruge biokemiske værktøjer til at kigge på, hvordan det egentlig foregår. Vi skal nu på tur rundt i rutsbanen sammen med acetylkoan. Som sagt, første proces er en kondensering, hvor vi får genereret en carbon-carbon-binding. Den er irreversibel, men fordi vi frigiver koenzym A, så kan den reaktion drives. Vi så også, hvordan vi genererede acetat. Det viser, at der var den her anaerobiske reaktion, hvor vi kunne bruge pyruvat og karboxylere det, og derfor genererede acetat. Det, der sker, når vi får genereret citrat, det er, at det enzym, der hedder aspartase, det er jo en isomerisering, hvor det først fraspalter vand og får introduceret en dobbeltbinding, og så tilfører det vand igen. Og det, der effektivt sker, det er, at den hydroxylgruppe, der sidder her på position 3, bliver overladt til position 4. 1, 2, 3, 4. Og molekylet er derfor isocitrat. Det, der sker i næste trin, det er en oxidativ dekarbonering. Det har vi også set tidligere i dag, hvor pyruvat er omdannet til acetylkoan. Så som navnet siger, vi skal simpelthen have en oxidativ proces, samtidig med, at vi fjerner et carbonatom som CO2. Når det sker, så går vi fra 6 carbonatomer til 5 carbonatomer. Og det, der sker i dette tilfælde, er, at det carbonatom, der sidder her, bliver fjernet. Fordi vi har stadig de oprindelige carbonatomer heroppe, kan I se på strukturen. Og vi får så derved indlejret et carbon-oxygendeling, en carbonyl. Og molekylet kommer til at hedde alfa-ketoglycerat. Det vil så gøre i næste proces, det er igen en oxidativ dekarboxylering, fjerner CO2-atom, og på den proces, der tilfører vi faktisk koenzym A, og får dannet noget, der hedder succinyl-CoA, som er et eksempel på en høj energibindingsmolekyl, hvor vi på det carbonatom, der sidder der, vi har fjernet den carbonatom på CO2, og nu har vi det her sigtet stof, der hedder her, der sidder her med en syregruppe, 2 metylengrupper, og den har aktiveret syregruppe, der sidder herude. Så kommer succinyl-CoA-syntetasen, som ved at fraspalte den her højenergispænding med koenzym A på, der kan vi få noget af den energi, der sidder her, overlagt til at danne GTP eller ATP. Vi har reelt set at frigive den her CoA. Og den kan så genbruges herovre igen. I den proces, der så får vi så dannet succinat. Næste trin bliver en succinat dehydrogenase. Og igen, dehydrogeneringen, der kommer vi igen ind på noget med elektroner. Der skal ske noget med elektronerne. Der er ikke nogen dekarboxylering, der er kun en dehydrogenase. Vi skal fjerne hydrogenatomer. Og I kan reelt se her, hvis I kigger på antallet af hydrogenatomer i molekylet, så bliver der fjernet 2, som simpelthen bliver overlagt til FAD, derved bliver dannet FAD på 2. Molekylet kommer til at hedde fumarat. I næste proces, som faktisk er rimelig interessant, og vi kommer til at se bekendtskab med også på onsdag, er en proces, hvor vi nu har indlejret et vandmolekyl, hvor vi simpelthen lavet en hydrering, eller tilført en hydroxylering her på dette carbonatom. Så den dobbeltbinding, der tilfører vi vandmolekylet, og hvis I tæller alle atomerne, så kan I se, at det ene hydrogenatom bliver sat på det carbonatom, og OH bliver sat på her på den nummer 2 position. Igen kommer et eksempel på en dehydrogenase, hvor vi igen fjerner elektroner, som bliver overlagt i det her tilfælde til NAD+, og det vil blive genereret NAD på. Og når det sker, jamen, så skal vi have ændret vores reducerede stof til noget, der er mere oxideret. Og det er et eksempel på her, at de elektroner, der sidder i på det her carbonatom, det bliver lagt over det her molekyl, og vi får så dannet en carbonylgruppe, som er en dobbeltbinding til oxygenatom. Og
så er vi tilbage, hvor vi startede, hvor vi har oxaloacetat igen. Og så kan vi rent set køre reaktionen igen. Et par kig på den her reaktion, som vi kommer tilbage til i næste uge, hvor vi skal ind og kigge på, hvad sker der med de her elektroner. Det er en enzym, der hedder succinat-dehydrogenase. Det er faktisk et membranbundet enzym, der sidder i den indre mitokondrielle membran. Og som vi lige specificerede før, her er der eksempel på, hvordan vi fjerner to hydrogenatomer og får dem overladet. Delta G0. Når vi kommer til kapitel 19 i næste uge, så kommer vi til at se sådan et enzymkompleks, der er tegnet, hvor vi har noget, der hedder kompleks 2, 3 og 4. Og det her kompleks 2, det er reelt set succinat-dehydrogenasen. Her barn har mange navne. Så pointen er her, at succinat-dehydrogenasen er præcis det samme som kompleks 2 i elektrontransportkæden. Og det vi kommer nærmere ind på, det er, hvordan elektronerne, der bliver frigivet fra succinaten, bliver overført i kompleks 2 til et andet molekyle, der ligger i membranen, som hedder ukinol, som så bliver reduceret. Og det er så med til at videregive elektronerne til det, der hedder kompleks 3. Og kompleks 3, det leder så elektronerne til synkron C, ved at der bliver pumpet protoner på samme steder hen over membranen. Så forskellige nummer af elektroner bliver videreført til synkron C, og der er medført transport af protoner over membranen. Synkron C tager så enkelte elektroner og overfører dem til kompleks 4, hvor vi har bundet ilt inde i et center med kobber og jernatomer, og de elektroner, der kommer herfra, de bliver reageret sammen med vores oxygen, og derved bliver dannet vand. Det går vi med i detaljerne i næste uge. Den anden reaktion, det er banandehydrogenasen. Det der er blevet mærke i, at det her det er en reaktion, som ikke er termodynamisk favorabel, og derfor et pragteksemplar på, hvordan livkemi egentlig virker ved at koble reaktioner. Så fordi delta G er stærkt positiv, så vil den reaktion reelt set aldrig nogensinde finde sted. Det er også det, I hørte i en af de første forelæsninger for det. Men ved at koble reaktioner, der kan vi reelt set få den her reaktion til at køre. Så nu vil vi tilføre acetyl-CoA, og vi har vores citronsyre med den syntase her til kønne reaktion, hvor vi så før ved en negativ delta G, så kan vi koble de to reaktioner. Og derved, når I lægger de to tal sammen, så kan I se, at de får en svag negativ standardfri energi, som reelt set kan få reaktionen til at køre. Så simpelthen ved at fjerne oxaloacetat og bruge det til en citrat, jamen så kan vi få skubbet vores reaktion mod højre, så den kan køre. Grundlæggende termodynamik med en stykke kemi ovenpå. Okay. En opsummering, det er også en af de grundelementer af biokemien, som vi har alle de her reaktionsligninger, nu tager vi sætter dem sammen. Og hvad får vi så, når vi har kørt den her citronsyrecyklus igennem? Vi havde et input, som var acetyl-CoA. Vi har 3 NAD og 1 FAD, som vi har skulle bruge. Vi så også, at vi havde en GDP-molekyl, og vi har også tilføjet noget vand. Og endeproduktet der, vi har fået overlagt vores 2 karbonatomer fra acetyl-CoA til CO2, så vi kan komme af med det. De elektroner, der sidder i acetyl-CoA, er blevet overlagt til NAD+, og FAD, og dermed har vi fået genereret NAD og FADH2. Vi så, der var en substratsniveausfossilering også til stede i citronsyrecyklus, hvor vi fik genereret GTP ved at fraspalte en CoA fra succinyl-CoA. Og således er vi kommet til det her endelige resultat af at køre processen igennem. Så kan man også stille et spørgsmål, hvad er prisen for den her tur på processen? Hvad er formålet? Det er simpelthen at generere ATP. Som sagt, det kommer vi tilbage til i næste uge. Samme reaktionsligning som før. Jeg har ikke ændret noget. Det vi kommer til at se i næste uge, det er, hvordan de her to tal opstår. Hvor jeg nu fortæller jer, og det må I bare acceptere, indtil jeg fortæller jer hvordan, men at der bliver dannet 2,5 mol ATP per mol NADH. Og det bliver overført her i elektrontransportkæden, hvor jeg lige netop viste jer, hvordan protoner bliver pumpet. De protoner, dem bruger vi til at syntetisere ATP, og når vi har 1 mol NADH, og vi frigiver elektronerne,
jamen så kan vi generere 2,5 mol ATP. Hvis vi bruger FADH2, som har en lavere potentiel energi, så kan vi kun få genereret 1,5 mol ATP for hver mol FADH2 vi bruger. Og vi tager elektronerne fra FADH2, overlægger dem til elektrontransportkæden, pumper protoner, som vi så bruger til at syntesere ATP. Og som sagt, vi går ind i den mekanisme, og med det finder sted i næste uge. Igen, energiregnskabet, tabel 16b-bogen. Vi har set i glykolysen af glukose, at for at komme i gang med at nedbryde, så skal det fosyleres, og der bruger vi 1 ATP. Vi så, at det også skulle tilføres endnu en fosfatgruppe til at den funktion til 1,6 bisfosfat, så det er simpelthen lavet en investering på 2 ATP. Det, der så sker i den anden del af glykolysen, det er, at man begynder at få noget ud af den investering, vi har lavet, blandt andet vi får reduktionsekvivalenterne, men vi har også en substratniveau for isolering. Og hvis man ser, det er, at glukose bliver reelt set til 2 molekyler glyceraldehyd 3-fosfat, så vi skal lige huske det her total. Vi får derved fra 1 glukosemolekyl, den 2 pyruvat, og pyruvat, så vi i starten af forelæsningen kan blive omdannet til F-typ-CoA ved hjælp af pyruvat-dehydrogenasekompleksen. Og vi får derved også den proces genereret af 2 NADH, så vi i reaktionsmekanismen. Vi har lige kørt igennem citronsyrecyklus, som står hernede, hvor vi også får den med NADH. Vi får en substratniveau for isolering, vi får genereret FADH2 og NADH. Så hvis vi ganger de her tal, der står herude, NADH, FADH, med den konversionsfaktor, jeg lige viste jer før, vi kommer ind på næste uge, så kan vi reelt set lave et regnskab på, hvor mange ATP vi får ud af at oxidere et molekyl glukose. Og det tal er 30-32 mol ATP per mol glukose. Okay. Det er så fint nok. Men hvad betyder så rent energetisk? Det der også står i bogen, og hvis man går ind i andre former for tabeller, så kan man se, at hvis man brænder glukose i ilt, så kan man reelt set få 2800 kJ per mol ud af processen. Men vi skal så stille os et spørgsmål. Hvad får vi ud af det, når vi gør det biokemisk? Nu brænder vi det ikke. Nu gør vi det biokemisk. Okay. Der er et eksempel i bogen. Vi skal tilbage til termodynamikken, hvor vi har det her fossilisationspotentiale, hvor der reelt set under, og det eksempel går igennem, det er, at med de koncentrationer, vi har i vores system, der kan vi udregne, hvor meget energi, der frigives for at spalte en ATP. Så vi har spaltet dem. Men husk nu på, at vi har lavet dem. Så hvis vi skal lave dem, så er det jo modsat af at spalte dem. Okay? Så reelt set, for at syntetisere en ATP, der koster det 52 kJ per mol. Under betingede celler, der er standardenergien, men vi skal selvfølgelig lige have reaktionskoncentrationerne med ind i beregningen, og det giver det her estimat. Hvis vi så har 30-32 mol ATP per glukose, og hver af dem koster 52 kJ per mol, så kan I gang det tælle op, og der får vi så energi, som reelt set er 60% af de her 2800 kJ, som I maksimalt kan få ud af det brændende i oxygen i atmosfæren. Så cellerne har lavet en mekanisme, hvorved at de kan reelt set ekstrahere fri energi, og fri energi er en måde, at vi kan skabe mekanisk aktivitet bevæge os, vi kan syntesere molekyler, ved at netop ekstrahere den energi, så får vi det omlejret til energi, vi kan bruge til noget, til at køre for organismen til at gøre, hvad vi gør, give forelæsning. Lyt til mig, give den her forelæsning. Okay. Og det er rigtig en interessant høj energi, at man kan få ud af det i tilsvarende til, at hvis man skulle brænde det, der kunne man kun få ud som varme. Det er den varme, der kan frigives. Ved at brænde med glukosen får ikke noget ud af det, noget bare giver det lys og gennem varme. Men reelt set, når vi kører det inden i et biokemisk system, kan vi få total energi i systemet overlagt til fri energi, som vi kan bruge til arbejde. Mekanisk arbejde, syntetiserer stoffer, you name it. Okay. Så det var prisen. Hvad så med reguleringen?
slide så I den sidste forelæsning fra Birte, som var sådan en oversigt over forskellige regulatoriske mekanismer, der findes i biokemien. Det jeg foretrækker, når jeg skal prøve at systematisere den viden, der ligger, og prøve at forholde mig til alt det materiale, der er på, og det prøver jeg også at lægge ind i nogle kasser. Jeg ved ikke, om det hjælper jer, men det er i hvert fald min måde at simplificere det her på. Jeg har, i modsætning til de 10 punkter, der er heroppe, så har jeg sat det ind i 5 punkter, som er de primære mekanismer. Okay. Masseaktion er en primær regulation. Hvis der ikke findes noget substrat, så kører reaktionen ikke. Så simpelt er det. Hvis der er masser af et produkt, så baseret på termodynamikken, så kan vi heller ikke få reaktionen til at køre. Der er simpelthen en upload, og vi kan ikke blive ved med at presse mere på, fordi det tillader kemien også ikke at gøre. Så en af de mest primære regulationspunkter i biokemien er simpelthen det, der hedder mass action, ligevægtsbetingelser. Underliggende det, og der er for eksempel her, for eksempel NADH, og koenzymalkoncentrationer med lyn-KA, kan man også tilbage til, hvordan det kan regulere. Et andet eksempel, som er ekstremt vigtigt at forstå, og en af de ting, man synes fra biokemi, når jeg går videre herfra, det er allostatisk kontrol. I har set et eksempel, som er fruktose 2,6 isofat, som kan regulere citrat, også en af dem, som vi kommer tilbage til lige om lidt. Og det, der faktisk sker her, det er, at de her molekyler binder sig ind i enzymet, og derved favoriserer en kombinationsændring, der gør, at enzymet enten bliver mere aktivt eller mindre aktivt. Der er påladt modifikationen. Det har jeg også fået nogle eksempler på, hvor vi kan bruge forskellige proteinkinaser til at fosforylere et protein, og derved gøre det inaktivt eller gøre det aktivt. Det har vi et eksempel på heroppe, hvor det bliver fosforyleret. Og vi kan lægge vores enzymer over i forskellige compartments, f.eks. i ER, eller vi kan også smide det ind i en nukleus ved hjælp af et regulatorisk protein. Og så sidst men ikke mindst, ekspression. Hvis enzymet ikke bliver udtrykt, så kan vi heller ikke få reaktionen. Så simpelt er det. Og det er for mig på en måde at prøve at reducere det her lidt mere komplekse system, hvor hver af de her eksempler kan lægges ind i en kasse hernede. Okay. Regulationspunkterne i citronsyrecyklus kan summereres på følgende måde. De 4 reaktioner, som det giver mest, er de vigtigste, og dem, der er de mest energi, udbytterige citronsyrecyklus, isocitrat, dehydrogenasen og alfa-ketoglycerat komplekset her, og så også pyruvat-glycogenase-komplekset, der er reelt set de primære regulationspunkter. Det er så også angivet her. De primære regulatorer er ATP og ADP-niveauer af energi. Og et eksempel ligger herovre, hvor vi kommer tilbage til den her kovalente modifikation som en regulationsmekanisme, hvor i starten af forelæsningen, da jeg gennemgik pyruvat-glycogenase-komplekset, som hedder E1, E2, E3, plus en kinase og en fosfatase, som vi ser her. Når der er høje niveauer af ATP, hvor vi har det rigtig godt, vi har spist, og vi har drukket en cola, så er der høje ATP-niveauer. Det betyder så, at ATP går ind og binder i PDH-kinasen her, der gør en funktionsændring, der så gør, at det bliver aktivt, og det fosforylerer, og derved gør pyruvat-glycogenasen inaktivt. Når ATP-niveauerne så falder, så falder ATP væk fra kinasen, og det gør, at fosfatasen er aktiv, og derved defosylerer den hos PDH, og derved bliver PDH-komplekset igen aktivt og kan køre den reaktion. Et andet vigtigt eksempel er NADH, som en af kerneregulatorerne i citronsyrecyklus, fordi den er så central i systemet her. Og nu er vi tilbage til det, der hedder mass action. Hvis vi er i en tilstand, hvor vi har masser af energi, og vi simpelthen der er masser af power, så får vi simpelthen en opkoncentrering af NADH. Hvis vi ikke kan komme af med dem, så er der ikke noget at gøre. Simpelthen, vi kan ikke få den reaktion til at køre, der er her, uden at vi kan få overlappet vores elektroner. Så vi skal simpelthen have fået tømt elektronerne ud af NADH via elektronstransportkæden, som er det, vi kommer tilbage til i næste uge. Sammen med FADH2, som sidder her, har også en effekt. Sidst men ikke mindst, og det kommer vi tilbage til også i næste forelæsning, acyl-CoA har også en regulatorisk funktion, som er vores fedtsyre, og de kan reelt set hæmme op på pyruvat-glycogenasen, således at hvis vi har masser af fedt, vi kan få omdannet til acyl-CoA,
så er der ikke nogen grund til, at vi bruger pyruvat til at lave S-type-KA. Derfor kan vi hellere bruge vores pyruvat til at lave glyconeogenese og generere glukose. Og generere andre sukkerstoffer til storage. Okay. Sidst men ikke mindst et andet eksempel på en anden pathway, som ikke har til hensigt reelt set at skabe energi, men reelt set at lave anaerobe processer. Det er et eksempel på, hvordan nogle planter og nogle bakterier reelt set og kan bruge acetat til at lave glukose. Processen er også cyklisk. Igen, regnstykket S-type-KA kommer ind. Vi bruger oxaloacetat igen, og vi får dannet med citrat. Så 4 plus 2 er 6. Vi får genereret isocitrat, det så vi også før, citronsølcyklus. Men nu kommer der et enzym, som vi ikke har som mennesker, men som planter har, som reelt set kan spalte molekylet her, hvorved at vi får dannet succinat. Og det her stof hedder glyoxylat, hvor vi har en syreforbindelse, og så har vi et aldehyd, der sidder her. Malatsyntesen har vi heller ikke, og det er derfor, vi kan få den her reaktion til at køre. Men det planter kan gøre, det er, at de kan tage deres S-type-KA, som de har fået fra deres fedtsyre for eksempel, det er oxidere dem, kan de danne malat, og igen kan så malat så, oxideres, hvor man får gendannet sin oxaloacetat. Det betyder, at man reelt set kan få en nettogevinst ud af systemet ved at bruge S-type-KA, kan man få overlagt det til succinat. Det kan vi ikke gøre, når vi gør citronsølcyklus. Og funktionen af det er, i blandt andet i planter, frø, så de ikke får sol, og de har ikke fået blade endnu, så de kan ikke lave fotosyntese. De skal ligesom danne sig et netværk for at generere liv. Men så kan de køre den reaktion, hvor de har fedtsyre, de omdanner den til S-type-KA, de får genereret citrat og isocitrat og får lavet deres succinat, så findes de inde i nogle organeller, der hedder glyoxylore. Systemet kan eksporteres og komme ind i vores citronsølcyklus, i vores planternes, omdannes til malat, og malat kan så saneres i skyldsholden, og nu kan den bruges til glyconeogenese, og derved kan vi danne sukkerstoffer, som så kan bruges til forskellige biokemiske funktioner, blandt andet at lave cellevæg, og lave proteinglykosylering og sådan noget. Okay. Det jeg fortæller om, i dag, det er en definition på det, der hedder cellerespiration, hvor vi bruger oxygen som mennesker og som andre pattedyr igennem en proces, der hedder citronsølcyklus, som gør det muligt for os at lave energi ved hjælp af oxidativ fosforering, som vi kommer tilbage i næste uge. Vi har set et biokemisk eksempel på, hvordan pyruvaten omdannes til acetat, og der er kigge mere mekanistisk på det, hvordan det egentlig foregår. Vi har igennem det cykliske forløb af citronsølcyklus og set, hvordan det er reelt til den centrale reaktionsfejl i vores metabolisme og essentielt. Vi har set, at det her ingeniørsystem, som cellerne har udviklet gennem mange millioner år, reelt set kan udvinde op til 60% af den totale energi, der er i glukose, og få det omdannet til ATP, som vi kan bruge til fri energi til at lave processer og blive ved med at leve. Vi har set også, at der er forskellige revolutionspunkter i citronsølcyklus, som så er koblet med blandt andet glykolysen og glyconeogenesen og skibsmetabolismen, som vi skal henover. Og så til sidst i de her forlæsningsserier kommer ind i sådan en lidt større fysiologisk sammenhæng på, hvordan alt det her reguleres, for at det ikke kører helt af sporet. Og til sidst viser jeg, hvordan blandt andet planter kan omdanne acetat til glukose via det her glyoxylatcyklus, som er delvist det samme som citronsølcyklus. Der er en lille demo, den kan I selv læse, og der er så de her YouTube-muligheder for jer at få lidt mere information, og jeg skal nok give besked, når vi får vores egen lille video, hvis I har lyst til at se den her forelæsning.